Videnskab. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video, og rigtig glædelig jul. Det er den 24. december, og vi er lige stået op. Vi skal have noget morgen, og nu har vi lige fået noget tøj på, fordi det har skide koldt. Der er sne udenfor, og det er totalt juleagtigt. Vi glæder os bare sindssygt meget til i dag. Det skal nok blive super hyggeligt. Nu skal vi lige have lidt morgenmad, og så skal Elvira have sin første lur her til formiddag. Så vil Mark og jeg lige få styr på de sidste detaljer, få gjort os i stand, og så skal vi hjem til Marks mor og hjælpe med det sidste julemad, inden vi skal hjem til Marks kusine, hvor vi skal holde juleaften i aften sammen med hende og hendes børn og hendes mor. Hvor mange bliver vi egentlig i aften? 12-15 stykker med børn. Vi har været hjemme hos min familie i weekenden og holde lidt jul, hvor jeg lige var så heldig at få nogle gaver. Men jeg tænker, at jeg laver en video med vores julegaver efterfølgende, så I kan se, hvad både Mark og jeg har fået, og hvad Elvira har fået. Men nu vil vi i hvert fald... Gider ikke at tøj på? Skal lige have en trøje på? Nej! Så har vi lige spist morgenmad, og jeg vil bare lige give jer et lille tip, hvis I har børn, der måske heller ikke altid gider at spise deres havregrød til morgenmad. Efter vi begyndte at putte det her frugtpuré fra Lubelu ovenpå Elvias havregrød, så spiser hun seriøst alt. Og men det var bare lige et lille tip, jeg vil give jer. Det er fra Lidls eget børnemærke, og det er masse lækker frugt, og det er økologisk. Så er vi i gang med at gøre os i stand. Mark, han er i bad. Elvira, hun sover lur. Så jeg har lige lagt lidt make-up, og i den anledning vil jeg bare lige give et skud ud til en af mine bloggerkollegaer, Irina The Diva, som har launchet sit eget make-up brand, Irina The Diva, of course. Hvor hun er kommet ud med den her palette, som er sådan en all-in-one, der er både highlighter og bronzer og øjenskygger i, og så er hun også udkommet med en mascara. Og det er altså både paletten og mascaraen, jeg har på nu, så jeg har hendes... Jeg lægger lidt den her, så jeg kan fokusere. Jeg har hendes mascara på, som altså er vanvittigt god. Jeg har ikke særlig lange vipper af natur, men den har virkelig formået sådan at indkapsle dem alle sammen og få dem fyldt virkelig godt ud. Så det er en virkelig, virkelig god mascara. Og så har jeg highlighter og blush på fra hendes palette. Jeg tror ikke, jeg tager øjenskyg på i dag. Det skal bare være sådan et stille og roligt make-up look. Så vågnede Elvira fra lur. Så skal vi hjem til farmor. Ja, det er en lampe. Au, Elvira. Ja, det er en lampe. Den må vi ikke røre ved. Det gør au. Er du klar til at komme hjem til farmor og hygge? Ja. Ej, og nu får du også creme i munden. Det er lækkert. Det er lækkert. Vi har fundet outfittet til dig. Du skal have den her fine kjole fra mamma på. Og strømpebukser. Og sko. Og sløjfe. Hvad? Ej, den er fin. Skal du have sløjfe i håret? Ja, den skal i håret. Skal mor putte den i håret for dig? Ja. Tak. Er du klar? Må mor putte den i håret? Du får creme i munden, det er altså ikke så lækkert. Er du klar? Så. Den skal bare blive siddende. Hvis du hiver den ud, så kan pandehåret jo ikke sidde. Skal jeg sætte den igen? Og så skal du stoppe med at spise det der creme. Godt, der ikke er parfume i. Nej. Skal vi hjem til farmor lige lidt? Hvor hyggeligt. Oh, sådan. Ja, så står du der. Og oh, au. Ej, må man ikke, vel? Ej. Ja, det er en lampe. Hej, lampe. Den må vi ikke pille ved. Så. Hej. Krammer. Skal du se, hvad far laver? Hvem er det? Mm. Så han er lige ved at gøre sig i stand.
Der var hul til, at der skulle være fancy for ødre, ikke lige pludselig. Det var svind. Igen. Op igen. Igen.
Og igen. Jo, op igen. Ja. Er det dig, der står for at dele gaver ud? Jeg synes, du gør det ret godt. Jeg har fået ret mange gaver. Det er så pænt til flaskmænd.